Velkommen til. Det, I skal se nu, det er der ikke nogen, der har set før jer. Og det vil formentlig ændre den måde, I tænker på spil og virkelighed på. Nu starter vi med at tage et billede af jer. Ja. Så uploader vi det billede til Real Dreams. Det foregår så nemt. Det ser sådan ud. Nu er I faktisk med i spil. Real Dreams er en livssimulator. Det betyder, at man kan forsøge forskellige ting, som man måske ikke tør i virkeligheden. Bo, må jeg have lov til lige at låne dig noget? Ja da. Så kommer Bo, og så er Bo aktiv i spillet nu. Man kan jo ind i mange situationer i sin hverdag. Måske har man en chef, som ikke vil give en den lønforhøjelse, man selv synes, man fortjener. Og det er så det, der er forskellen på virkeligheden og på spil.